Og jeg hedder Dorte Aggerholm og er kunstkonservator, og jeg har fået nogle værker ind fra Kunst på Arbejde, som jeg nu skal i gang med at sætte i stand. Kunst på Arbejde ejer 9 værker af Stig Brøgger, og her er et af dem, og det har jeg fundet frem, fordi det er meget repræsentativt med skadesfænomenerne. Og det er udført på en masonitplade, og så er det noget, der hedder syntal emalje, ikke noget, jeg støder på så ofte, men en slags lakfarve. Så den er hårdt hærdende og meget blank, som man kan se her. Og det, der er med værket, udover at det er snavs, og det har støv og snavs, så har det faktisk også nogle revner, som er meget kraftige her. Den har fået nogle slag fra forsiden, så farven skaller op her. Her er et andet af Stig Brøggers billeder, som jeg skal til at konservere. Og det har en del støv og snavs, det har nogle ridser og skrab, og det har også løs farvelag. Det sjove ved det her værk er, at det har en underliggende motiv, og det kan man simpelthen se i silhuet eller i sidelys, så kan man se, at der ligger sådan nogle formationer, der går ud, og der er en. Så der ligger et andet motiv nedenunder, som er tørret op inden det, vi nu ser, er malet. Og hvis man gennemgår det her værk stille og roligt over hele fladen, så kan man se, at der ligger lige en lille, der er urenhed i farven, der ligger en lille fiber her, som altså er i farven, så det er i Stig Brøggers tid, den er kommet. Og man kan også se, at farven bobler, og det er som sagt noget maling, der hedder syntal emalje. Og det er ligesom en form for lakfarve, det vil sige, at det er meget blank og hårdt hærdende. Og det er også derfor, man kan se, at når de revner de her værker, så er revnerne meget sådan, fine, og så står de op som sådan nogle flager, stive flager, hårde. Ja, det er også en Stig Brøgger. Det er bare en anden malemateriale. Det er ikke den her syntalemalje, de i øvrigt er lavet med. Den er meget mat i overfladen og ufaniseret. Og man kan se, at hans penselføring har været meget sådan levende i den lysblå farve. Og den er til gengæld meget snavset, så jeg har lavet en lille renseprøve heroppe i det her hjørne. Og der kan man også se, at der er nogle skrab igen og mangler ned til masonitpladen. Og jeg vil bare gerne dele med jer, at jeg føler mig meget privilegeret og meget glad for at få lov til at konservere værker som det her. For der sker det, når man sidder med flere værker af samme kunstner, som f.eks. Stig Brøgger, så får man indsigt i, hvordan han har arbejdet materialemæssigt, og man får meget respekt for de respektive kunstnere, fordi det har ikke været bare lige at få det her til at se så præcist og elegant ud. Og så må vi andre jo bidrage med at få fjernet det støj, der er kommet til igennem skader. Så det er en kæmpe fornøjelse, og jeg håber, at de kommer ud og lever deres eget liv, de her værker, til glæde for mange.